Huset, selvom det ikke længere er restaurant. Det ejes nu af en Bent Friberg, som også er maler i øvrigt, ligesom Fredslund Andersen. Men han driver ikke restaurant. Men fru Fredslund Andersen, som nu skulle være 75, skulle bo her endnu. Nøset fra strandsiden. Det var her, man havde den afdeling, der blev kaldt Dueslaget, og som også var restaurantlokale. Hvad der har været der ved altanen, det vides ikke. Privatboligen og inde i gården bagved, så kommer man over til baren og til den store stald, som var indrettet som restaurant, men med bevarede båse. Og over båsene stod Karen og Maren og Trine og Gine, som jo køerne har heddet. Bås, hvor der stod kun for sød mæskalve. Desuden var der en... Ja, jeg spillede jo her sammen med, som han kaldes, den sidste Molbo, som samlede på damesko og havde en forsølv ved damesko oven på sin harmonika. Navnet Peter Molbo. Her på billedet har han nu ikke en damesko, men derimod sådan en lille postkasse sparegris ovenpå sin harmonika. Men det var ham, der kom med navnet på min lille tyske koncertina. Og jeg har aldrig hørt andre end ham komme med det navn. Det er noget, du kalder sådan en. Du har et bestemt navn med. Jeg har en. Jeg skrøb af det fra Tyskland en gang. En bandom. Ja, den er med.
Jørgen Dupont og jeg besøgte Fredslund Andersen i det værelse der, mens han lå syg. Det er fløjen, hvor baren den var. Fredslund Andersen havde her en masse snorepiberier, lige så vel som alle andre steder rundt omkring på gården. Der var spilledåser og forskellige sjove storm-p-instrumenter.